Så er jeg sørme live igen, og denne gang så har jeg aftalt med min nye ambassadør, eller en af dem, Ida, at jeg skal tale med hendes hest Spot. Så lige nu venter jeg på, at folk de hopper med, og ikke mindst venter jeg selvfølgelig på, at søde Ida hun hopper med. Jeg ved i hvert fald, at Ida hun sidder ude i læskur lige nu. Og Ida, du beder om at komme ind, så det siger jeg lige... Ja til. Så håber jeg nåede klik. Ellers så søg igen, Ida. Der var du! Hej! Hej, Ida! Kan du høre mig? Det kan jeg godt, ja. Og jeg kan også høre dig. Det er godt. Hvor jeg er var det? Lidt i tvivl om, det var det rigtige sted her, men når jeg vender om, så kan man se hestene, så... Nå, hvor er det hyggeligt. Og du... På landet? Lægger jeg lidt? Nej. Nå, det er godt. De står og hygger sig lidt. På landet, ikke? Jo, det er rigtigt. Hvor dejligt. Og det er så Spot, der står til højre? Ja, det er ham der. Nå, okay. Og hvad er den anden? Det er Flower. Det er Flower. Uha. Ja. Og Flower er hvad? Hoppe, eller hvad? Ja. Det er hende, jeg har haft i 11 år her til sommer. Så... Ej, hende skal vi også tale med på et tidspunkt, hva'? Det synes jeg ville være en god idé. Ja, dejligt. Yeah. Og Ida, hvis jeg må kigge på dit smukke ansigt. Ja, jeg vender den om igen. Hej Ida, jeg er sindssygt glad for, at du er med ombord på Didi Young-teamet. Du gør det skide godt. Det er jeg glad for. Jeg er også glad for at være med. Det er så dejligt. Har du prøvet en telepati før? Ja, men ikke sådan live på den måde, jeg har... fået en, men en til det, hvor at hun sendte sådan en A4-side med Spot. Men ellers har jeg ikke prøvet det sådan, nej. Ikke okay. Sådan live-agtigt. Okay. Den her live er på dansk. Jeg kan se, der er nogen, der kigger med, som også er engelsktalende. Jo. Og dine følgere. Og til dem, everybody who's English speaking, this is going to be in Danish, but we can always do another animal communication on my other profile, and then we can do it in English, Ida, if you're okay with English? Yes. Okay, fedt, så gør vi det en anden god gang. Yes. That will be another time. So let's do this in Danish. Okay. Ida, du har sendt mig et billede af Spot. Jeg kender ikke dig endnu. Vi vil lade hinanden. Godt at kende med vores nye samarbejde, og jeg sidder med et billede på min computer af Spot. Jeg ved, at for eller hans mulighed, What is Spot? Eller What is Spot? Ja, altså han hedder What is Spot, men han bliver bare kaldt Spot, fordi ellers bliver det lige pludselig meget langt. Ja. Eller Bob. Og han er vand, og du bruger Spot til dressur, men han har været springhest. Ja. Og det er han ikke mere, eller hvad? Nej, altså han blev skadet med en ledbåndsskade. Og så har han så haft overkompenseret i den anden side, som så gør, at han ikke må springe, eller ikke kan få musklerne til at kunne springe igen. Nå. Så det er jo lidt ærgerligt, når han var købt til at kunne blive min springhest. Ja. Og jeg har også sådan lidt på fornemmelsen, at han synes, det der dressur, det er så kedeligt. Han ved ikke rigtig, hvad han skal bruge det til, at hvad min egen følelse er, ikke? Jo, lad os spørge ham ad. Ja. Men altså, jeg kan... forklare dig, hvordan det her det foregår, Ida. Ja. Altså, jeg kigger Spot ind i øjnene, selvom at jeg har siddet med billede. Jeg ved også, at han står, ja, det ved jeg ikke, 50 meter væk fra dig. Ja, det ikke til ham. Så vil jeg gennemgå, hvad han tænker om sig selv, og det betyder, det er hans personlighedsprofiler. Det er jo også noget af det, jeg har lavet en bog om. Jeg ved ikke, har fået forstå din hestbog? Jo, og jeg har også fået den anden i julegave et år, mener jeg. Nå, så, hvad for okay. Noget? Ja, den hedder Hvad visker hesten? Ja, den er også rigtig god. Jeg har læst halvdelen af den cirka. Åh, hvor fedt. Og så gennemgår jeg, hvad han tænker om dig. Det er alle. Åh nej, hvad siger min hest? Der er en, der spørger, om det kan sige det på kan I sige det på engelsk også? We're not going to do this in English, but we can do it another time again, and then we'll do it strictly on English. But we have... yeah, we decided to be in Danish. It's our first time, okay? So, yeah, keep watching. Jeg kommer ind på, hvad han tænker om sig selv. Jeg kommer ind på, hvad han tænker om dig. Og alle ponyer her har kun noget godt at sige.
Det Det de fleste nervøse for, eller de kan være sådan, undrende over, hvorfor man gør ting, men at de ikke kan lide os overhovedet. Så de siger ikke noget. altså noget. Og så kommer jeg ind på, hvad han godt kan lide, og hvad han ikke. Der vil jo være oplagt at spørge ham, hvad han tænker om dressur. Ja, det synes jeg er en god idé. Og så kommer jeg også ind på, hvad jeg er jo ikke dyrlæge, så det er ikke en. Hvad er det, han fornemmer? Nu har jeg set noget, hvor du sidder uden sadel. Det gør mig. Er det sådan, at du normalt rider ham? Nej, altså jeg prøver sådan at være meget varieret, så han ikke synes, at det hele er bare sådan dressur og kedeligt. Og så jeg prøver sådan lidt at skifte mellem både med sadel og uden sadel, og med bid og uden bid og sådan noget. Der er en, der skriver, at jeg hakker, så nu flytter jeg mig. Nå, altså jeg har ikke hørt, at du har hakket. Nej, jeg kan heller ikke høre det, men spørger jeg Tanja, Cecilie, om det her. Vi kan ikke høre Ditte så godt. Ditte. Jeg kan godt høre dig med. Og folk, de skriver, at jeg hakker en smule. Er det slet ikke blevet bedre? Altså, jeg synes, at det er fint. folk, de skriver, at det blæser ved Ida. Nå, nu er det bedre, siger de. Det er bedre nu. Det er mærkeligt. Altså, ellers kan jeg bare rykke mig. Ja, og nu kan man høre mig. Og jeg vil bare at hvad nu det hedder, der er 29 mennesker, der kigger med lige nu. Og til dem, der bare går på 4, der er på 4, er præcis den årsag. Nå, det er dejligt, I kan høre. Og det er meget bedre nu, siger Fenja underscore. Alright. Godt. Lad os gøre det, Ida. Ja. Det er jo, at det er en dialog. Så er der noget, hvor du tænker, det forstår jeg. Så kan du spørge ham om det her. Så nu prøver jeg, at du hakker. Du hakker lidt med mig også. Jeg kan gå på wifi. Fordi det vil være rigtig ærgerligt, at det er live. Jeg vil prøve, at jeg går på wifi, men så bliver den jo delt over i to. Det ved jeg ikke, hvad det betyder, men jeg kan også prøve at rykke mig lidt, hvis det er. Det kan være, at det er en blæst, der gør det. Jeg kan gå ind i en af laderne. Men så kan man jo ikke se hesten. Men. Ja, men folk siger stadigvæk, at vi skal nok, vi skal nok prøve at fikse det her. Nej, folk skriver, at det er ikke dig, der hakker i dig. Nå, der var en, der skrev, tror jeg, at du skal gå på lydløs, når du ikke snakker. De siger, at det blæser, det er blæsten. Altså, jeg kan jo godt fjerne lyden, når du snakker, hvis det er. Okay, kan man da? Okay, jeg tænker, vi giver det en chance. Og hvis det bliver ved, så må folk jo skrive til os. Ja. Godt. Jamen, nu gør vi det. Lad os kaste os ud i det her. Jeg tager kontakt til Spot, og hvor gammel er han egentlig? Det ved jeg slet ikke. Han er 12. Han er 12 år. Okay, folk siger det hjælp. Det var godt. Altså det første, jeg spørger mig om, det er selvfølgelig, om han vil komme i kontakt med mig. Om han vil tale med mig. Og han er meget sin egen herre på den måde, at han taler, når det passer ham. Og ikke når det passer mig. Og det er fint nok med mig, fordi det fortæller mig jo noget om, hvilken personlighed han egentlig har. Og det jeg spørger mig om, det er om når han er klar, Kong Spot, om så at det er okay at tage mig. Og så spørger han mig med det samme, hvad vil du? Og så fortæller jeg, jeg vil bare lære dig at kende. Altså der kommer ikke til at ske andet end det her. Og så slapper han system af, og så siger han, at så vil han gerne. Og når jeg siger, at han siger, så er vi to enige om, at han siger ikke noget. Men han sender mig nogle billeder fra mit indre blik, og han sender mig nogle følelser, som jeg så omdanner til en samtale. Okay? Og jeg har et billede af Spot foran mig. Det er folk, der spørger, ikke? Godt. Så han beskriver, at han har to personlighedsprofiler. Det er i hvert fald det,
fortolker det til. Det ene, det er, at han er et legebarn, og så er han en konge. Og nu har Det du... passer meget godt. Åh, hvor godt. Nu har du læst bogen Forstå din hest, så nu kender du jo de her personlighedsprofiler, men det er der jo ikke alle, der gør. Jeg taler godt via et billede, og han står 50 meter væk fra Ida. Wow, at det kan lade sig gøre. Jeg spørger ham, om han kan beskrive, hvordan han er et legebarn, og hvordan han er en konge. For det er jo to meget, meget forskellige profiler, og afhængig af, hvad humør han er i. Eller lad mig sige sådan, det kræver jo nok ret meget af dig, Ida, at du fornemmer, hvad humør han er i. Bestemt. Ja, fordi når jeg mærker, at han er legebarnet, så er det ligesom, at han er meget ungdommelig. Så er han nærmest 4 år gammel op i hovedet. Meget energisk, meget på, vil enormt gerne lave, er meget nysgerrig. Og han viser mig det ligesom, hvis en hund bliver ved med at stå og snuse til ting, eller han bliver ved med at græsse, og han ikke er til at drive væk derfra, fordi det han besluttede sig. Ja, altså, han er meget sådan den der type, der kan veksle mellem, okay, nu er han meget sådan på, og så lige pludselig sådan, nej, nu gider jeg ikke rigtig mere. Så det er lige med at fornemme, hvad humør spot han lige er i. Jo. Når han viser mig kongen, altså han er jo meget stolt af sig selv, skal du vide. Altså det kan godt være, at vi kan sidde og fnise lidt, og jeg synes jo, det er ret bedårende, at han er sådan. Men også med på, at hvis ikke man lige har rummelighed eller tålmodighed den dag, så kan det godt være, at man ikke lige skal lege med ham. Nej, det passer meget godt, for han er sådan meget... Okay, den her dag, den er bare dårlig, så er der ikke rigtig noget, der kan gøre, for at jeg kan få ham i den anden ende. Nej, præcis. Nu er der folk, der spørger, hvad koster det her? Altså, dejlig Ida, hun får det ganske gratis, og det gør hun jo fordi, eller det gør du jo fordi, at du er en af mine ambassadører i mit Didi Young team. Men inde på min hjemmeside, der står priserne, og der er mine konsulenter helt klart hurtigst at få fat i, og de er også billigere end mig. Så gå derind og kig didiyoung.dk. Nå, jeg spørger lige til kongen. Ja. Ja. Han beskriver, at han kan godt lide at have fuld overblik, og det stresser ham ekstremt meget, hvis han ikke har overblik over tingene. Og det betyder, at hvis, og det gælder også visuelt, at hvis man tager synet fra ham, nu ved jeg ikke, hvordan han er i at køre i trailer, men hvis han skulle ud og køre en trailer, og der ikke var udsyn, så mærker jeg også, at det vil stresse. Altså, han har jo nogle problemer med lige netop at køre i trailer. Han vil jo faktisk ikke afsted uden flagre. Fordi han, jeg tror, at det er fordi, han har været solgt så mange gange, at han forbinder en trailer med, at okay, det her, det er, så skal jeg til et andet sted igen. Ja. Så ja. Det er også derfor, jeg har flagre med til stævner. Og, fordi det tror bare, det giver mig en eller anden tryghed for, at han ved, okay, så den her trailertur måske ikke så slem. Det giver god mening. Jeg vil også dig det råd, og til alle, der kigger med, der har det trailerproblem, det at forklare, og så kan man grine af det eller ej, men det at forklare sin pony eller hest, i dag skal vi til stævne, og det tager vi på kl. 16 eller et eller andet, og vi kommer hjem igen kl. 9 i aften, bare roligt, du kommer hjem igen, det har en helt vildt beroligende effekt, fordi selvfølgelig forstår han, hvad du siger, selvfølgelig forstår hesten, hvad vi siger, ellers giver det ikke nogen mening, vi taler jo alle sammen med hesten. Præcis. Ja, så du kan bare fortælle ham det, altså tage flagre med fortsat, ikke? Men jo. Jeg mærker, at den der, lige nu mærker jeg ikke angsten for, men det er fordi, jeg ikke har spurgt ham om det, men jeg mærker ikke angsten for det, hvor skal jeg hen og sælges, men jeg mærker, at han mister overblikket over, hvad der sker. Og det stresser ham helt vildt. Ja, så spørger jeg ham, hvem der bestemmer. Han, det er jo egentlig relationen til dig, fordi det er ret morsomt det her. Det synes han jo faktisk, han gør. Yeah. Men, det er ikke så godt, jo. Men nu undersøger jeg med ham, hvad han tænker om dig. Det var jo det næste punkt, jeg lovede dig at komme. Yeah. Er det meningen, at han tror, at det er ham, der bestemmer det hele? Ja, yeah, jeg har i hvert fald nogle gange lidt svært ved at indføre et ord, når vi prøver nogle ting i hvert fald. Okay, du kan kende det. Yeah. Og der er en, og Laura Krog, der spørger, hvad vi laver, og vi laver en live-telepati, hvor du sidder med Spot. Ja, du er på Lolland Falster, tror jeg, ikke? Jo. Og jeg sidder i Kongens Lyngby på Sjælland. Vi er ret mange kilometer væk fra hinanden, og jeg sidder med et billede af Spot foran en computer og taler med ham.
Altså det, der hedder telepati. Alright. Jeg spørger mig, jamen du er min søster, beskriver han. Og jeg spørger ham, hvorfor lægger du Ida ind som søster? Er det store søster, lille søster eller lille søster? Og så beskriver han, det kan måske diskuteres, når jeg også mærker, hvad humør han kan være i, at du er hans lille søster. Okay, så Skriver lidt personligt. det om, hvor meget jeg egentlig passer på dig. Nå, det er Spørger ham. ret sødt. Ja, tak fordi du svarer på det her, Isabella, fordi det er faktisk svært også både at svare på spørgsmål og være i gang. Der er en, der spørger om du må se, og jeg tænker, I må gerne se min skærm først. Kan man se det der? Yes. Ja, Ida, så kan du vende din om et øjeblik, så folk kan se. Ja. Og der har vi spot der. Yes. Vi laver det her live telepati. Godt. Alright. Og så vender du bare tilbage til dig selv. Ja. Jeg spørger, hvad han tænker om dig, og hvad han mener med at passe på dig. Han beskriver, og det bliver selvfølgelig lidt personligt, jeg skal nok lade være med at gøre det for personligt, så kan du få den over telefonen bagefter, hvis han kommer med noget, som hele verden ikke lige behøver at vide noget om. Man beskriver, at han beroliger dit nervesystem på den måde, at, altså jeg tænker, wow, det vil du ikke gøre med mit spot, men han beskriver, at når du er sammen med ham, så får du en stor jordforbindelse, og der forsvinder angst. Og ikke om du har døjet med angst, eller det at kunne være angst for ting, men det er i hvert fald det, han beskriver, han vil fortælle dig. Jo, altså det er noget, jeg har døjet med, også fordi at jeg er blevet mobbet i folkeskolen og gymnasiet, og ja, stort set hele livet. Så det er sådan også bare, når man så kommer ud til ham, så er han meget sådan rolig, og bare det der hele, det er bare, okay, nu stopper vi af, angstigt. Ja, og hvor er det rørende. Jo. Og det er super voldt. Han står bare og kigger sådan på mig. Hvad laver du? Live, du har en Instagram, ikke at det rager dig noget. Men han beskriver glad for at fortælle dig det her. Og han, det er ikke sådan, at heste på den måde dårlig samvittighed, Ida. Men han Nå. beskriver lidt eller det, man som menneske vil kalde for en dårlig samvittighed. For han viser mig, jeg ved godt nogle gange, at jeg kan være lidt strid, altså på den måde, han er stædig, eller han bliver måske lidt voldsom, hvor at du bliver ikke bange for ham, men jeg, tro det eller ej, selvom jeg arbejder med heste i 22 år, jeg vil faktisk blive bekymret. Ja, han gør nogle gange nogle ting, hvor jeg tænker, okay, det er måske ikke lige helt ufarligt, det her. Ja. Nu siger folk, at jeg hakker igen. Altså, jeg har ikke nogen problemer med det. Okay, det kan selvfølgelig også være Det er andres slet. wifi. Nå, pyha, jeg hakker ikke ved alle. Okay. Nå, det er godt. Ja, jeg hopper lige tilbage. Nu røg jeg lige ud af den. Når Ida sætter lyd på, så hakker jeg. Så fjerner jeg bare lyden, når du snakker. Okay. Han beskriver, at han vil være sammen med dig for evigt, og han ved, at han skal være sammen med dig for evigt. Og Ja. dermed. Jeg har også lovet ham, at han ikke skal sælges, fordi han har haft os. Han er blevet mishandlet som ung og blevet tilredet som 2-årig. Så tænker jeg bare, at det er også heller ikke fedt for ham at skulle videre. Selvom jeg har overvejet det nogle gange. Også i forhold til, når han er så voldsom, så har man bare lyst til at sige, okay, det gider jeg ikke rigtig mere. Men så er man sådan, nej, men jeg elsker ham jo. Nå, hvor er det godt. Og også det, Ida, at han ved, altså jeg kan mærke den der ro, jeg kommunikerer med så mange heste, som ikke altid hviler i, hvad de skal ude i fremtiden, og jeg kan virkelig mærke, at han har den der ro med, at han skal blive sammen med dig for Det er jeg evigt. glad for, han synes. Ja. Så spørger han, om han er glad for sit liv, og så siger han, ja, jeg har fået det bedste hesteliv nogensinde, men du skal sørge for, at jeg får noget at spise. Og så griner jeg. Nå, men du vil gerne fortælle, hvorfor du griner, for jeg kan jo se, det gør han jo, men han er nervøs for ikke at få det. Altså han er meget sådan nem over sin mad, også fordi her på folden, der min lille pony, hun stjæler jo bare al maden fra ham. Ja,
også være bekymret, hvis jeg kom sidst til buffeten. Ja. Nå, hvor han stod. Okay. Jeg spørger, om der er andet, han skal sige til dig lige nu, og han beskriver bare, at jeg elsker dig. Jeg elsker dig, jeg elsker dig, og jeg har lyst til at tage dig helt ind i hjertet. Og nogle gange, når jeg knupper mig op af dig, der tænker jeg også, wow, du er lidt større, end du tror, spot. Det er der, han prøver at kravle ind i dit hjerte. Nå, han gør det hver gang efter, vi har reddet. Nå, rigtig godt. Ja, det er cute. Jo. Nå, skal vi gå til noget, der er lidt mere rideteknisk nu? Det kan vi godt. Hvad kan han lide at lave? Hvad kan han ikke så godt lide at lave? Og hvad mærker han i sin krop? Et øjeblik. Jeg tager lige én ting ad gangen. Jeg spørger, kan du godt lide at gå dressur? Så beskriver han, ja, men det bliver nødt til at være varieret. Ellers så har du helt ret, så vil jeg undskyld mit sprog, røv kede mig. Og jeg spørger, hvad er variation for dig? For jeg ved, jeg kender jer jo ikke, jeg ved jo ikke, hvad I laver. Og han beskriver, det er ikke sådan, at det skal være forskellige lokationer. Men det er vigtigt, at det, du laver, har stor variation. Og så beskriver han, det er lidt ligesom, og det ved jeg ikke, om du gør, at du for eksempel en dag har fuldstændig fokus på en vejrsade, og så ikke andet, end til den tidsskabet. Og næste gang, så er du måske fokus på, at han skal være bedre til at stille nakken. Og så er det det. Altså, jeg tror her på det sidste, der har vi haft mange konflikter, fordi at jeg nogle gange bliver sådan lidt overilet. Okay, nu skal vi også huske det her, vi skal også huske det her, og så ender det bare i en lortetræning, fordi at jeg tror, jeg stiller for store krav til ham, og så kan han heller ikke følge med. Ja, enig. Enig. Ja. Jeg vil i hvert fald anbefale dig, at du øver en ting, og dermed, der mener jeg ikke, at man sidder og undskyld, flue knipper, som man vil sige, det samme og det samme, fordi det er ikke variation. Nej. Det du kunne gøre, skridte, krav, værsad, skridte igen, klappe ham, forbinde dig med ham, skridt, trav, galop, versadet igen. Altså forstår du, hvad jeg mener? Så er dit fokus versaden, for eksempel, eller fokuset er nakken, og så ikke samle forpartens, bagparten, altså alt det der tekniske. For han beskriver, at han bliver stresset af for mange krav, og han kan ikke følge med. Ja, det giver meget god mening, af hvad sådan jeg har oplevet her de sidste par dage også i hvert fald. Og jeg kan også forklare, hvorfor at han bliver frustreret, fordi jeg mærker det helt tydeligt. Men Ja. nu spørger jeg lige, om han savner at springe. Ikke så længe, at du laver variation i din træning, vil jeg sige. Fordi han ved godt, at han ikke kan holde til det. Og for ham er at få et langt og godt liv med dig, end det er at springe. Og han beskriver også, at han kunne blive så begejstret, så han oversprang på springene. Og Ja. det er, at han har svært ved at kontrollere selv. Giver det mening, det her? Ja, altså nogle gange har jeg bare sådan sparket helt vildt ud efter springet, og hvor jeg også tænkte, okay, det er måske heller ikke så godt for din bagpart. Ja, præcis. Fordi også der kan han blive voldsom. Ikke? Altså han ser bare så sød ud, men jeg mærker hans energi, og igen, man skal være vågen, når man er sammen med Spot, og man skal kunne fornemme, hvad humør han er i, for at det er en god idé, ikke? Jo, bestemt. Og nu spørger jeg ham, hvad han er svær ved at lave, og det her, det hænger lidt sammen med, hvad han mærker i sin krop. Og noget af det, jeg altid kigger på, som jeg virkelig gerne vil hjælpe alle ryttere med at kigge på, det er, hvordan hesten bærer sig selv, og den har altid en foretrukken side, og det er det, man kalder lateralitet. Og ligesom jeg er født højrehåndet, så vil jeg altid være bedst med at skrive med min højre hånd, og jeg kan godt træne min venstre hånd, men det vil ligne noget, en eller anden et 5-årigt barn har skrevet, ikke? Og det gælder hestene, ponyerne, det gælder også Spot. Og det Spot, han viser mig til at starte med, det er, at han er født højrehåndet. Og det betyder, at han, hvordan skal jeg forklare det her? Han laver, hvis du forestiller dig, to C'er, der ligger ovenpå hinanden. Altså et lille C ligger ovenpå et store C. Så det lille C, det er hans hoved og nakke. Og resten af kroppen, det er det store C, der ligesom buer lidt. Giver det mening? Ja.
Så det Spot gør, det er, at han læner sig ekstremt meget over i sin venstre skulder, og han læner sig meget over i sin side. Og normalt så vil en hest bære sig ned til det diagonale ben. Det vil være det højre bagben. Det gør Spot ikke. Han læner tilsvarende vægten over i venstre bagben. Så Spot bærer hele sig på venstre side. Hold op. Og det betyder, at han er i ubalance. Ja. Men, når... men det kan måske have noget at gøre med, at hans skade ligger i højre bagside, så. Ja, er det på bagbenet? Ja, altså det er oppe i krydset på højre side. Og det giver jo bare så god mening, at han så laver positionen der, ikke også? Jo. Det er et spørgsmål om, at når man går og bærer sig kun på venstre side, hvis du forestillede dig, at du brækkede 7-9-13, dit højre ben, og kun gik på venstre, så er det et spørgsmål om, du også vil begynde at få det rigtig svært derovre. Og det første, han viser mig, er, at han låser i nakken over i venstre side, og det vil sige, at han så sætter hovedet sådan. Og du kan måske opleve, Ida, at han bliver irriteret og ryster med hovedet og bliver meget irriteret, hvis du prøver at stille ham til venstre. Ja, det er helt rigtigt. Okay. Det næste, du kan opleve med ham, det er, at han trækker meget frem lige nu, når du går med ham. Overdrevet mere frem, altså som om, at du skal... Altså han sidder og trækker dig ned hele tiden. Og det er også et tegn på, at han vil prøve at løsne sin egen nakke, når du sidder med ham. Ja? Ja, kan du... det er meget rigtigt. Jeg kan... Altså i øjeblikket kan jeg næsten ikke bøje ham, faktisk. Så det, ja, jeg måtte opgive i hvert fald på banen i dag. Okay. Og det giver mening, fordi han er låst. Jeg vil bare sige, der er nogle søde piger, der sidder og diskuterer, om de må chatte, mens vi er i gang eller ej. Og altså, jeg ved ikke, hvad du siger, men jeg har ikke noget imod, folk stiller spørgsmål. Jeg må også sige, at jeg er rigtig med, fordi jeg er meget, meget koncentreret i at tale med Spot. Hvad siger du? Må de chatte til dig eller ej? Altså, jeg lægger ikke mærke til det, men... hvis der er noget relevans for liven, så er jeg heller ikke noget imod det. There you go. I skal i hvert fald ikke sidde og blive uvenner derude. Nej, helt sikkert. Dårlig energi. Ja. Yeah. Godt. Det er jo bare dejligt, at folk er med os her på live. Ja. Yeah. Godt. Så det kan du genkende. Det her, det forklarer, er der sværere ved at stille nakken. Især til venstre. Fordi han låser. Alright. Så viser han mig, at han flytter jo meget af vægten over til venstre. Og det betyder også, at han er begyndt at blive en lille smule skæv. Og det er også maveregionen. Og det betyder, at han nærmest er døv for skænklen i hans venstre side. Nu skal jeg lige i forhold til højre, venstre og venstre side. Ja, det er rigtigt. Fordi jeg kan slet ikke få ham frem, faktisk. I hvert fald ikke på den venstre. Godt, eller ikke godt, men det forklarer det her. Mm-hmm. Og så viser han mig, at han er en smule låst omkring korsledet. Nu siger du, at han har haft en skade, og jeg spørger ham, ondt, og så siger han nej. Men det at være låst i kroppen, det gør jo, at han er forhindret i at gøre nogle ting. Og det betyder, at han bliver en smule utaktet, for at være helt ærlig, på hele hans højre side. Så jeg vil anbefale dig, at du tager fat i en behandler, og jeg kan godt anbefale dig nogen, jeg kan få ud med det samme, eller inden for forholdsvis hurtig tid til ham, men det kan vi jo tage bagefter, når I ikke sidder live. Jo. Men det er helt klart, at den her nakke, det er den allerstørste problematik, han har lige nu. Så hvis du igen oplever, må jeg pointere, rysten, tikslignende bevægelser i nakke, at han trækker dig ned, at han lægger sig tungt på bidet, vælter rundt, vælter ned på forparten og bliver meget frustreret, når du stiller nakken til venstre, så ved du nu, hvorfor. Ja, det har i hvert fald været meget problematisk her, de sidste børn, jeg har reddet ham i hvert fald. Det forstår jeg, og det bliver jo værre, så jeg vil jo, han kan ikke låse sig selv op, jo. Men det, jeg kan gå ind og kigge på, det er, hvad du kan gøre for at hjælpe ham en smule, i hvert fald, ikke? Okay. Jo. Det, jeg gør, det er, Ida, at jeg forestiller mig, at jeg sætter mig dig op på ham. Og det er jo, hvad man kalder en rytteranalyse, hvis du har hørt om det. Ikke rigtigt, men det
Det lyder da rigtig spændende. Jamen, det er jo noget, jeg synes, alle ryttere burde gennemgå, og det er egentlig at fornemme, hvad mit eget ansvar er, når jeg sidder på min hest. Fordi jeg må sige, at alle de heste, jeg ser, eller ponier, der ikke fejler noget som helst, det er dem, der ikke har rytter på. Så kan man så tænke, jamen, betyder det, at vi ikke skal ride? Nej, selvfølgelig skal vi det, men vi skal prøve at gøre det så ordentligt, vi kan, hvor vi laver mindst mulig belastning på pony og heste. Og det er ret overbevist om, du er enig med mig i, det er derfor vand Ja. der. Selvfølgelig alt det bedste til min heste, jo. Du er så skøn. No español. No habla español. Godt. Så ja, hvis du forestiller dig, Ida, nu, når du sidder ned, også til alle jer, der sidder og kigger med, hvor I sidder i en stol eller en sofa, at du sidder på en gammeldags urskive, så er foran dig det hoved klokken 12. Bag ved dig er klokken 6. Og hvis du sidder korrekt, så sidder dit højre knæ og peger til klokken 1. Og dit venstre knæ peger mod klokken 11. Giver det mening? Godt. Så nu gør I godt i den her telepati. Hvad gør din lille søster så i virkeligheden, når hun sidder på dig? Et øjeblik. Ja. Han viser mig, at du er en lille smule skæv i ryggen, på den måde, at du får en låsning ned i bækkenet og korsledet til højre. Og når du låser i dit bækken omme til højre, så falder du ned på dit venstre sædeben. Det er i hvert fald også noget, jeg har kæmpet meget med. Det er sådan hele den nederste ryggen, det er også bare sådan rigtig stramt. Ja, så jeg vil selv takke Fjordhors, Luca og Mia for forklaringen. Så jeg vil helt sikkert få set en fysioterapeut eller en kiropraktor snarest muligt. Og det vil jeg jo, fordi han jo også døjer med problemer omkring det samme problematik. Og ved du hvad, Ida, det jeg synes, der bliver så vildt, ikke? Det er, at jeg ser igen og igen, at de låsninger, rytterne har, det er også dem hesten. Ja, det er faktisk meget, meget vildt at se, eller fornemme, at det sådan er de samme ting. Fordi I bliver til ét. I bliver til ét. Og det sker, når man er så forbundet, som I er. Alright. Et øjeblik. Jeg går tilbage til den her rytteranalyse, hvor han spotviser mig, hvordan du sidder, når I træner. Ja, han viser mig, at du kommer til at falde en lille smule sammen. Og det betyder, og ja, man kan godt lave telepati med et føl, og det betyder, at du kommer til at gøre sådan her rigtig hurtigt. Og når du gør det her rigtig hurtigt og kommer til at kigge for meget ned, så forestil dig, hvis du er et pendul. Kender du det gammeldags pendul? Ikke rigtig, nej. Nej. Hvis du forestiller dig, at jeg havde en halskæde med et smykke nede i bunden, ikke? Hvis du var det smykke, så skal du sidde fuldstændig lige. Og når du sætter dig tilbage, så ryger smykket frem. Og når du sætter dig foran, ryger smykket tilbage. Giver det mening? Hvis ja. Du rykker til højre, ryger smykket til den ene side. Og hvis du rykker den anden vej, ryger smykket til den anden side. Og det er jo det, alle jer ryttere I kæmper med. Det er at sidde fuldstændig lige. Fordi det er der, vi laver mindst belastning for vores hest, ikke? Jo. Når du kommer til at rykke dit pendul en lille smule frem, så sker der det, at Spot mister kontakten til sin bagpart. Og det betyder, at han kan komme til at lave sådan nogle spjæt bagtil, for han mister følingen. Kan du gætte det? Ja, altså nogle gange så mister han sådan helt bagparten, så tænker jeg sådan, okay, er du med? Lige præcis. For dem, der har hoppet med, og ikke set det fra starten, så er vi i gang med at lave en telepati med Spot, hvor at du sidder 50 meter væk fra Spot, og jeg sidder med et billede af Spot på min computer. Og vi sidder mange kilometer væk fra hinanden. Dog er vi begge to på Sjælland i dag. Så noget af det, du kan gøre, Ida, for ikke at komme til at falde så meget på forparten, det er selvfølgelig at træne dine kormuskler, altså de skrå mavemuskler. Det er også at træne din lænd, for jeg kan mærke, at du er rigtig låst i lænden, og du har en svag lænd. Og så er det helt sikkert ikke at kigge så meget ned på ham. Oh, ja, det er også en af mine svagheder. Ja, men at huske at kigge op, ikke også? Jo. Hvis man har spændinger i ryggen, som gør, at man er skæv, kan det have en effekt på hesten? Ja, det har det jo hver evig eneste gang, for I overfører jeres egen spændinger og låstheder ned til jeres ponyer og heste, og det er lige præcis det, Ida, du lige har hørt, sker også. Alright. Så spørger jeg ham, hvad der sker med dine ben,
Hvad sker der så med det? For vi ved jo nu, han, det har han fortalt mig, at han er lidt døv på venstre skænkel, fordi det hele ligger derovre, over i ham. Og så bliver han bare mere sådan, spark til mig. Jeg har forstået det, men jeg gider ikke at gøre det, for jeg er kongen, og gør det selv, når jeg vil. Det er sådan, han vil sige, ikke? Ja, så beskriver han, når vi kigger tilbage på det her med uret, med klokken 1 og klokken, hvis du sad på et gammelt ur, at dit venstre knæ falder ud mod klokken 10, og du samtidig falder ned på din sædeben. Og det betyder, for at holde balancen, så spænder du i højre tøjle og i dit højre knæ. Og det betyder, at du laver en spænding ind mod hans højre skulder. Så dit højre knæ peger ind mod klokken 12. Ja, det er jo ikke helt så godt. Det er ikke så godt, for du er med til at flytte ham til venstre. Kan du se det? Du giver skulderfriheden til venstre. Og nu er det jo så, vi ved, at Spot han jo stiller sig som et C i forvejen. Nu skal jeg prøve at vise, at han stiller sig sådan. Ikke? Så det, den måde, du kan hjælpe ham på, det er ved, at du selv bliver løsnet op i dit eget bækken, som du sagde, og lænd var låst, og du prøver at flytte dit højre knæ. En af de metoder, som jeg har brugt meget, når jeg laver clinics, det er, kender du de der store vaskesvampe, man kan få? Man kan vaske biler med dem? Ja. Hvis du lægger det ind på knæet, der skulle du nok have udstyr på, ikke? Jo. Så er din øvelse ikke at klemme på svampen. Åh, det bliver svært. Ja, fordi at du hele tiden falder ned. Er det ikke rigtigt, Ida? Jo. Så for at holde balancen, så trækker du dig op, og så klemmer du herover i din side og dit højre knæ. Og så bliver han spændt, der er han i forvejen i nakken, og så klip mig. Ja. Kan du genkende det? Ja, det kan jeg godt. Så en anden øvelse, du kan lave, og der må du gerne lægge et video op, hvis du er mod på det, for den er svær. Ikke? Ja. Jeg er født med evnen til at tale med dyr, men jeg uddanner i det her hele tiden. Jeg starter nyt hold op i Aarhus på torsdag, og alle kan lære det. Det er ikke sådan, at jeg har brug på det her. Jeg tror bare, jeg har fået en luksusudgave af den, eller et eller andet. Men Ida, det jeg vil anbefale dig, det er, at du rider rundt med ham på en... Prøv lige et lige spor først, for det er faktisk en rigtig, rigtig svær øvelse. Og så tager du tøjlerne over kun i venstre hånd. Og du er ikke fokuseret på, om han stiller nakken eller ej. Men det er et spørgsmål om, at du vækker din venstre side. Giver det mening? Hvis han sådan, så klemmer du på højre knæ. Okay. Der er en, der spørger, hvad telepati er. Jeg kan tale med alle racer og hunde og heste og katte og skrive bøger, og I googler mig bare, I kan se mit navn foran. Hvad var det, jeg blev spurgt om? Nå, hvad telepati er, det er sådan, det var. Og hvordan jeg overbeviser folk om, det ikke er noget, jeg finder på. Det kan du spørge om, det kan du svare på, Ida, lige om lidt. Hvad nu der telepati, det er, at jeg bare er rigtig god til at fornemme, så jeg ser billeder for mit indre blik. Det er også derfor, at I kan se, at jeg nogle gange sidder og kigger væk, og ikke sidder og kigger direkte på jer. Og så får jeg følelser ind i min krop. Det er derfor, jeg kan mærke, at Spot er låst, og jeg kan mærke, at Ida er låst. Jeg får det altså overført til min egen krop. Ida, vil du svare på, om jeg sidder og har en god fantasi her, eller om jeg bare sidder og finder på det? Jamen, det kan jeg godt. Altså, alt det, du siger, det er rigtigt og passer til Spot. Så jeg tror altså ikke, det er noget, du bare sidder og finder på. Det var det hele. Yeah. Man kan jo selv, jeg har heller aldrig mødt Spot, og jeg har heller ikke mødt dig, selvom du er brand ambassadør for mig. Det er det første gang, vi kaster os ud i det, i hvert fald. Alright. Jeg spørger lige, om der er andet, han vil gøre dig opmærksom på. Altså nej, vi har været inde på det her med, at du kommer til at falde på forparten. Og især, når du rider ham uden udstyr, der er det der, du er mest tilbøjelig til at falde på forpart, eller til at kigge ned, faktisk, siger han. Ja. Jeg spørger ham om, hvad han mærker, når han har udstyr på, og når han ikke har udstyr på. Den del, synes jeg jo, er super spændende. Han beskriver, at han mærker en meget større bevægefrihed i bagparten, når han ikke har sadel på. Så han fungerer faktisk meget mærkeligt bedre i forhold til at arbejde med bagpart uden sadel. Mærkeligt.
Altså, det giver meget god mening, for jeg har også en lille fornemmelse om, at min sadel ligger lidt i bagvægt. Og det giver jo meget god mening i forhold til, hvis han føler, at han har mere bevægelighed i forhold til, at han ikke har sadel på. Lige præcis. Jeg spørger, om der er noget galt med sadlen, eller om det er dig, eller hvad er det? Altså, du ved, ikke? Nej, jeg synes, sadlen er i bagvægt, Ida. Jeg synes, jeg vil få kigget lidt på den. Især fordi han der har døjet med den skade, han har. Og vi vil gerne have, at Spot skal leve mange, mange, mange år, ikke? Jo, bestemt. Så den vil jeg helt klart få kigget på. Absolut. Ja. Er der nogen spørgsmål, du har til Spot, ud over det her, vi har været inde på? Altså, jeg havde tænkt på to spørgsmål, men den ene har du svaret på i forhold til, om jeg sådan forventer for meget af ham. Og så havde jeg et andet i forhold til, om der var noget, jeg kunne gøre bedre for ham. Ja, han beskriver, lad være med at stresse så meget. Tag det nu stille og roligt. Og det er, at når tingene ligesom kulminerer for dig, eller når der er for mange ting at tage sig af, og det er jo naturligt nok, ikke? Så er det, du begynder at stresse op, og så bliver du irriteret. Og det kan godt være, at det måske ikke er så flatterende at sige, men hey, vi er alle sammen temperament. Men han viser mig helt sikkert, at du har altså temperament, hvor du kan blive rigtig, rigtig godt gal i skralden. Jo, det har jeg i hvert fald også. Og når du har de dage, og du går ud og mærker ham, så beskriver han det faktisk sådan her, Ida, hvis jeg skal lave ord på hans energi, det er, den må du altså klare selv, du. Jeg gider altså ikke at bære det hele, du. Det er faktisk sådan, han siger det. Nå, ej. Så føler jeg, at han sådan tager min stress og bare selv tager den på, eller? Jeg spørger ham, om han kommer, altså om du kommer til at overføre den til ham. Ja. Gudskelov, så beskriver han, nej, det gør jeg ikke. For jeg er helt min egen, og jeg gør, hvad der passer mig, når det passer mig. Men de dage, hvor du er stresset, og jeg er irritabel, der er det går lidt lort i lagkage for os. Og der beskriver han, jeg prøver at passe på dig, når du kommer ud og er stresset i stallen eller på folden til mig, så er jeg altid glad for at se dig. Men hvis ikke jeg mærker, at du virkelig kan tage det ind, så får du kun 5 minutter, så begynder jeg at blive irriteret. Han er meget sådan, han er også den første, der sådan vansker, når jeg kommer og sådan noget. Så, ja. Så på den måde kan man sige, Spot er jo til trods for, at han står og har en dårlig dag, fordi at han er lidt låst og sådan, lidt øm. Han får øje på dig, så det var, ja, yeah, der kommer vi. Nå. Så. Sødt. Ja, vi skal nok gemme den er live. Jeg ved ikke, hvordan Ida, du gemmer den, men jeg kan jo i hvert fald få lavet en videofil af det her. Og den ligger på min IGTV, og den ligger også på min YouTube-kanal senere. Den skal lige klippes sammen, i hvert fald. Ida, er der andet, du gerne vil vide om Spot? Men ja, i forhold til, om han har sådan traumer i forhold til nogle stævner, fordi hver gang vi er til stævner, så han har lidt, han bliver meget hurtigt stresset, når der kommer andre heste ind, og især hvis de løber hurtigt eller bag ham, og hvis han lige, altså jeg havde planlagt en volte for eksempel, og så kommer der en hest ind 20 meter fra ham, og det kunne han simpelthen ikke lige have. Ja, okay, der vil jeg gerne give dig en øvelse, også til jer, der sidder og følger med nu med heste, som har problemer med bagfrakommende heste, for det er jo meget, meget normalt problem. Det første Spot viser mig, det er, at han altid har hadet noget, der var bagfra. Han viser mig, og det her, det er før du får ham, at han har været inddrevet, altså det er hans ord, eller det er mig, der får det ind på den måde, så når man skulle hive ham ind, så har man ført ham bagfra, og det har stresset ham af helvedes til. Han viser mig også, at den, der tager ham ind, er en mand,
Han viser mig, at han har været, hvad hedder det? Hedder det Pessoa, den bagfra? Ja, så altså, han har været i et tilrydningssted, hvor jeg har set nogle billeder, hvor han har haft sådan en Pessoa på. Oh, præcis. Okay, det, for han viser mig nemlig, at han er ekstremt stresset i træningen, for han ved ikke, hvad det er, han skal gøre. Og det, at der er noget, der hjælper en Pessoa er jo til, for at han skal begynde at arbejde med sin bagpart, ikke? Men det er der ikke nogen, der har forklaret ham, fordi man har været så fokuseret på at samle ham. Og det, Ida, du kan bruge her, som jeg virkelig kan anbefale dig, det er, at Spot har brug for, at tingene bliver taget i trin. Det var det første, han startede med at sige. Så hvis du arbejder med 4 dages træning, så vil jeg sige forpart den ene dag, stille nakken den anden dag, og skuldrene, det siger sig selv, ikke? Få ham til at arbejde med bagparten den tredje dag, og få ham til at samle sig den fjerde dag. Giver det mening? Vi kan ikke have alle fag i skolen og være lige gode. Nej, det kunne jeg i hvert fald blive bedre til. At ja. Sætte et små trin, og så ikke tænke på, at det hele skal klares på en dag. Ja, præcis. En Pessoa eller et equiband, det er en elastik. Pessoa, jeg ved ikke, om det er bare en snor eller læderstrimmel eller et eller andet, man spænder på bag en hest. Og når den mærker den snor bag til, whoop, så samler den sig og begynder at arbejde med sin bagpart. Men som Spot viser mig, når det er, man har haft så travlt med at få ham til at gå lang og dyb og arbejde med bagparten og samle sig, uden overhovedet at vide, at han ikke kan følge med, så har det været et stresselement, moment for ham. Samtidig med, når man har hævet ham ind for folden, så har man gået bagfra ved ham og fået ham ind, i stedet for bare at kalde ham ind. Altså, hvis du stiller dig foran ham og siger, og kalder Bob, Spot, whatever, altså, yeah, så kommer han helt vildt glad. Men hvis du gik om bag ved ham, så vil han lave en cirkelvolte og kigge på dig. Han vil altid have dig forfra. Ja, det, altså han bliver også skræmt, hver gang jeg kommer, og han står med bagparten til. Så laver han lige sådan en travvolte, og så, nå, det er bare dig. Ja, lige præcis. Jeg skal lige kunne se dig, så vi er tilbage. Han sagde med, jeg skal have det fulde overblik. Men det er heller ikke sådan med, hvis han står bagfra, og så jeg kommer. Det er ikke sådan noget med, at han bare lige vender hovedet, som Flower normalt gør. Altså, han går frem og vender rundt. Lige præcis. Alright. Jeg spørger ham lige, vi har jo ikke så mange minutter, man kan kun være live på i en time. Så ja. Jeg spørger lige, hvad med de der bagfra kommende heste, hvad har du brug for i den forbindelse? Han har meget brug for mit space. Jeg har enormt meget brug for, og han beskriver igen, hvis ikke jeg har overblik, hvis jeg føler mig indeklemt, jeg bliver klaustrofobisk, jeg kan ikke lide at blive fastholdt. Det betyder også, hvis nu du skulle have smed til ham, han skal have plads, når smeden er der. Han kan ikke stå inde i en smal staldgang, så vil han prøve at komme ud derfra. Giver det mening? Ja. Han står også altid med hovedet ud af stallen, så han ligesom har en mulighed for at komme ud, hvis nu han bliver bange eller noget. Ja. Så det, jeg kan anbefale dig og alle jer, der kigger med, som har det problem med bagfrakommende trafik, kalder man det. Jeg har også videoer på min YouTube-kanal med den her, hvor jeg viser det faktisk, hvor vi træner det sammen. Men det kan vi ikke gøre i dag, Ida, men jeg kommer ned og besøger jer en dag, og så kan vi begynde at træne der noget mere. Men det, du kan starte med, når stævnepladserne er åbne igen, og I skal afsted, det er, at du hjemmefra har en følelse af at gå ind i en boble med ham. Så hvis du forestiller dig, at du står inde i en glasboble eller en glaskiste, så kan du ligesom fornemme, at du står på noget glasgulv, og der er glasvægge, og der er glasloft. Du kan godt se ud igennem det, men der er Spot i meget beskyttet derinde. Og det, du må stole på, når jeg siger det her, for det var faktisk det, der gjorde, at jeg fik Katrine, Dufour og Cassidy til at næle den der. Det var blandt andet ved at give dem den her boble, når Cassidy var bange for tv-skærmen blandt andet. Ikke? Så det at stå inde i den boble og mærke, der er kun dig og mig, Spot, der er kun kærlighed. Der er kun dig og mig, der er kun kærlighed. Så har han all eyes on you. For ellers er han her og der og alle andre vegne og er ikke forbundet med dig. Nej, altså vi var til dressurstævnen i 2019, hvor han bare var alle vegne. Det var også bare sådan, nå. Ja. Men der var vi heller ikke på den måde connected. Det var bare stress. Ja, og det,
tur. Og hvem skal lave den connection? Jamen, det skal rytteren. Ikke? Selv tak for et godt tip, Isabella. Så det er noget så simpelt. Ind og stå i en boble, indtil du mærker, at der er ikke nogen, der kan komme ind i vores boble. Der er kun kærlighed. Jeg kan fornemme den. Når du kan se den, så er den der. Så kan man sige, det her, det er weird stuff. Hvordan kan du det her, Ditte? Jamen, Ida, nu har du prøvet. Det kan vi. Så hvis vi kan det her, så kan du også lave en glasboble for dig selv. Og det betyder, at I vil lave den et par gange under stævnet. Men især gør dig umage, inden I går ind på opvarmningen. Fordi den boble, der visualiserer du jo også et rum, et personligt rum. Jeg vil sige sådan her, Ida, jeg ved ikke om, hvad du skal på fredag, men jeg er i Silkeborg på fredag og holder et foredrag. Og hvis du har lyst til at komme, I er alle sammen velkomne. Men hvis du har lyst til at komme ind og se mig lave den her øvelse i virkeligheden, så giver jeg dig en gratis billet. Jeg kigger i hvert fald lige i kalenderen. Ja, så får du en gratis plads. Så skal du bare skrive, og hvis du vil med, og du vil have en veninde med, så giver jeg 2 fribilletter til jer. Super. Det kan vi lige skrive om bagefter. Selvfølgelig. Ida, hvordan... Nu begynder vi på grund af tid at skulle runde af, og jeg kan se det tækket ind med, om han savner Coco og alt det her, og det når vi jo ikke, fordi du skulle lige prøve, hvordan det er, det var. Men vi er jo slet ikke færdige overhovedet med hende. Så jeg vil jo bare høre dig. Hvad synes du om det her? Altså, jeg synes, det har været virkelig spændende. Også især rytteranalysen, den synes jeg var virkelig vigtig også. For jeg tror, at mange er sådan meget opmærksom på hesten, og at den bare skal have god sadel eller god hovedtøj og bider det hele. Men glemmer også lidt at tænke på sig selv. Så jeg tror også, det har været godt for seerne at sådan ligesom finde ud af, at det rent faktisk også er rytterens udfordring samtidig også. Og så at det bliver overført. Det er sådan en stor aha at finde ud af, hvor stort et ansvar det er, man har som rytter for sin hest. Hvis du er stresset, okay, nu har du gudskelov, jeg er ligeglad. Altså, det må du selv lægge råde med, ikke? Men helt klart, det, når man har en ridehest, så overfører man alt. Og jamen, altså, jeg kunne tale i timer om det her, Ida, og det kommer vi til at tale meget mere om, hvad det er, man overfører. Til dem, der kiggede med, de spurgte, hvornår at, de kunne se det her i virkeligheden. Det kan de i på fredag kl. 7 i Silkeborg. På min hjemmeside ligger det. Det ligger også på min Instagram-profil. Der har jeg et link, der hedder Linktree. Der er også adgang. Og så er jeg også på Facebook, hvis man søger mig på Ditte Young Kom ud i et. Men jeg tror, der er rigtig mange af dine følgere, der er på Instagram, ikke Ida? Jo, altså det er primært YouTube og Instagram, jeg sådan har følgere på. Ellers så må vi lave nogle opslag, så må folk stille nogle spørgsmål, så må vi svare det. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at vide, hvad folk synes om at have kigget med. Og foredraget handler om, hvordan man telepaterer med sin egen hest på fredag, og jeg laver en live demonstration og sådan nogle ting. Men jeg vil i hvert fald sige her på falderæbet, Ida, jeg synes, jeg er fuldstændig fan af dig. Altså, okay. I lige måde. Tak. Ja, er du også på TikTok, Ida? Ja, det er jeg faktisk. Og det er jeg faktisk også. Altså, og jeg er nærmest for gammel. Jeg skal lige følge dig. Jeg er også for gammel. Ej, du er ikke. Hvor gammel er du? Jeg er 22. Ej, jeg er 42. Det er ingen af Ida, jeg synes, det er fantastisk. Den måde, du har hest på, den er jeg kæmpe, kæmpe fan af. Og det er super inspirerende. Og jeg ønsker bare, at du er ved med det, du gør. Ej, tak. Meget. Det skal jeg. Alright. Jamen prøv at høre, Ida, jeg gemmer den her live, og så sørger for, at du får nogle links og alt muligt andet. Og tak, fordi I gad at følge med, alle jer, der... Ja, der var virkelig mange, synes jeg. Ja, det var helt vildt. Og så finder vi bare ud af igen, at vi laver en ny live, om det bliver med Spot eller Flower, eller Coco på den anden side, kan vi også finde med. Det bestemmer du. Skal vi ikke gøre det? Det synes jeg er en god idé. Dejligt. Kan I nu have en rigtig dejlig pinseferie alle sammen. Lige måde. Vi ses måske på Ida. Ja, vi ses. Ja. Hej. Hej. Hej.